lige lidt. Nu? Ja. Åben dans er jo en vigtig spiller, både nationalt og internationalt for dansk scenekunst generelt. Og det er klart, som professionel koreograf, at have en festival, som på den måde virkelig har ekspanderet i forhold til sit udbud for børn og unge af dans og scenekunst i det hele taget, er da både øjenåbne for mig, men det er også vejen ind til et andet publikum. Altså, det er faktisk Åben Dans, som har bragt mig i nærkontakt med en yngre målgruppe for mine forestillinger. Og det er en stor ting. Det er vigtigt. Så de udfordrer dig faktisk også lidt som koreograf, ja, eller pusher dig lidt? Absolut da, absolut. Jeg har ikke tidligere faktisk haft et ungt publikum som fokuspunkt for det, jeg har lavet, og for en forestilling. Så det er noget nyt for mig, og det er da tydeligvis en udfordring. Simpelthen. Og så er Åben Dans jo også altså de har jo et mægtigt netværk, ikke bare nationalt, de har jo et meget, meget stort internationalt netværk også. Så de er jo også på den måde eller et eksempel for alle os andre for, hvad det betyder at virkelig kunne bygge noget op på det sæt og vis. Altså et godt og dygtigt og effektivt netværk, som de bruger til at både gøre brug af, men også dele ud af. Og det er jo flot en del af. Hvad tror du, det har betydet for dem, netop det her med at blive egnsteateret her i Roskilde? Altså det er jo helt tydeligt, det er jo faktisk en ret interessant kobling, fordi det er jo lige præcis en lokal forandring med en national eller international udgangspunkt også. Og det synes jeg er ret fantastisk, fordi det der med, at det har en lokal forandring, det tror jeg, det bringer nogle forpligtelser med sig, simpelthen for teateret. Og det gør jo noget med i forhold til, hvordan de organiserer sig, hvad det er, de ligesom sætter hvad de sætter i gang, både festivaler og andre ting. De har jo simpelthen en lokal forandring og en lokal forpligtelse. Og det betyder rigtig meget for, hvordan tingene bliver strikket sammen. Og det synes jeg er interessant.